Hej alle sammen, og velkommen til Hellblade Senua's Sacrifice. Jeg har været inde og kigge på titlen. Jeg synes, det er så fedt ud. Jeg vil prøve det. Det er noget med en storytelling. Det er noget med en pige, der skal igennem... Altså, hun finder, det er nogle ting, hun finder mere og mere ud af omkring sig selv. Og det er også noget med noget psykose og nogle andre mærkelige ting, hun kommer ind i. Det lyder rigtig spændende. Til gengæld så er jeg ikke helt sikker på, hvordan jeg udtaler hendes navn. Men whatever, jeg synes bare, vi skal komme i gang. Fordi det her, det virker fucking fedt. Det er heller ikke så skide langt, jeg tror kun det er 7 timer eller noget, men det er umiddelbart noget, jeg tror, der kunne blive den nye let's play, gameplay, vi spiller her på kanalen. Hello. Who are you? Doesn't matter. Welcome. Safe with me. I'll be right here, nice and close. Holy so I shit. Can speak without alerting the others. Holy fuck. Let me tell you about Senua. Senua, okay. Så jeg sagde det måske rigtigt. Åh, ja, det er stemmerne i hovedet, hun har. Holy shit. This is a journey deep into darkness. There will be no more stories after this one. Okay. What? Og så vidt jeg kunne forstå, er det også noget med vikingeverdenen at gøre, for der var runer, og jeg kan også se et vikingeskib og lidt forskelligt sjov, så. You hear them too, right? They've been around ever since the tragedy. That's not quite true. Some are old. Some are new, but they've changed. Okay. I think the darkness changed them, just like it changed her. Can you see them over there? Why isn't she looking? Why aren't you looking? She's in Helheim. Look. Up ahead. In Helheim. You see it too. You promised. Yes. It is real after all. She's finally arrived in the land of mist and fog. The place the Northmen call Hell. Holy fuck, det hell hun var i. Okay. Altså ikke helvede, men hel. Det er et sted i oldnordisk mytologi, du kommer hen, hvis det er, at du er som viking døde en uværdig død. Altså måske ikke, da, hvis du ikke døde i kamp for eksempel, eller hvis du bare generelt var en fucking narrøv, så kom du ned i et gråt, uselt, fugtigt, klamt sted, hvor der ikke var andet end kedsommelighed og øve personer stort set. Jeg kan se. Nå! Det kan jeg så godt. Ej, er der også vikingemusik? Fuck, hvor lækkert. Ej, hvor cool. But the dead don't always lie still here. This is not a place of rest. Er de ikke døde, eller hvad fanden sker der? They're watching. Okay. Stop. Can you feel them watching? Mm. They're watching her. Altså dem der er spydet, eller hvad? Hvad snakker vi om lige nu, jeg forstår det ikke? She's afraid. Wouldn't you be? You'd think she would get used to it by now after so many years. But the darkness, it just builds onto itself.
stronger, towering over her. He might try and ignore it, turn away. But it's always there, just out of sight. Hvad fanden er der for? Where you're most vulnerable. Forresten, den der tatovering der, den har jeg overvejet at få. Eller, det er ikke en tatovering, men det der symbol har jeg overvejet at få fat på. You might think she's brave to go on this journey on her own. But it isn't bravery. Men det er hende selv, der snakker til hende selv der. Bravery only. Og der er alle mulige stemmer, der snakker i hovedet på hende lige nu, men jeg kan ikke rigtig finde ud af, om der er en stemme, der er hende, hvor de andre er måske. Måske også hende selv, men bare forskellige personligheder i hende selv, hvor det der, den højeste stemme er specifikt hende. Okay, nu kommer der lidt mere farve på. Du kan slet ikke bevæge en skid. Nå. Spændende. Det ved jeg ikke. Hun ser helt fucking knippet ud, hende der. No one will judge her. No one will ever know. Oh, she heard us. There's no going back. You can't do it. If anyone pushes away a world that conspired to cause so much suffering. There's nothing to go back to, and worse to look forward to. Okay. Why don't you join us? No. Jo, jeg vil gerne være en stemme i dit hoved. Det har jeg garanteret. Jeg vil gerne være en stemme i dit hoved. Jeg kan være ham, der fucker alt op i dit hoved. Så er vi i gang. Endelig, det var en lang intro. Men grafikken er hjernedød, synes jeg. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke komme til dig på, hvis jeg skal være helt ærlig. Nå. No. Do not forget my story, Senua. Because your darkness comes from hell, and your fate lies there. They say the burning of a corpse. Do not forget my story, Senua. Okay. Because your darkness comes from hell, and your fate lies there. They say the burning of a corpse will take you straight to Hela's gate. But gods and the living will follow this path. You must leave the Isles of Orkney across the Eastern Sea and find a road that leads north and down into deep, dark valleys. Hvem kommer? Skal jeg løbe? Oh. Hvad er det, der sker? The darkness is coming. Okay. It yearns for life. Hunger. Like a hole in the heart. Hvad er det der? But she's not stopping. Lys, der farer op, eller hvad fanden er det her? Er vi under vandet nu? What? Shit, en viking er på. Fuck, hvad fanden skulle det der forestille mig? What was it he said? The river of knives across which lies the halls of hell. The place they call Helheim. Hvad er det der? Okay, what? I hear you.
There's no doubt about it. The source of the darkness is in Helheim. And the goddess Hela holds his soul there. Come. Her dear beloved. Dillian. Okay, så... Er det her en hjemby, eller hvad er det her, hun kommer fra, eller hvad? Og hvem er ham, og hvem er det, hvad er det for et hoved, vi har i den der ting der? Hvorfor er der så mange mennesker, der er spydet? Hvad fanden er der sket? The bridge to Helheim. Natron, den er der. I forget its name. She forgets too. But she does remember that only... Beklager, der var lige et eller andet, der gik i vejen. Men jeg er in it to win it nu, så bare rolig. Oh, der er endnu en af de der sten derovre. The Northmen speak of nine worlds. The world of men they call Midgard. Sky gods dwell in Asgard. The gods of earth, harvest, wind and sea dwell in Vanaheim. The good elves dwell in Alfheim. The evil ones dwell in Svartalfheim. The mountain giants dwell in Jotunheim. The fire giants dwell in Muspelheim. Niflheim is the world of ice and darkness. Only the dead dwell in Helheim. And that is where you must travel. Okay. Helheim. Er det så her, vi er nu, eller hvad? Men hvorfor er hun her? Hvorfor er vi her? Hvad fanden sker der for det? Hold nu mund. I know everything. I'm a professional. What's she waiting for? Ikke noget. Jeg kender bare ikke mechanicsene jo. Why did she do that? She shouldn't have done it. She can't go back now. No, this is it. The hidden path. Okay. Don't kill me. I'm not one of them. Don't listen. I was just hiding. I find I live longer that way. Don't listen. I'll never let the bastards catch me again. Never! Wait. Who are you? It's just a memory. Truth? Is that you? My tales of the Northmen. They call me Druth. Liar. An old fool. Druth is my truth. Hmm? It's good to see you again. You kept your vow. I guide you in this life and the next. I will tell you my stories of hell. Hvor er det, jeg har set ham? Han ligner i hvert fald en eller anden, jeg kender. The runes seal the gates to hell. Focus your inner eye, and you too will see what's hidden in plain sight. I can see one. Hold it in your mind's eye. Find one like it to open the gate. Fokusere på at finde det, siger de. Det er easy, siger de. It is easy, they say. Kan det være herover måske? What? Kan okay, der ske et eller andet her? Men hvorfor gør den det? Er det herover? No, okay. Ah, det var lige der. What the fuck? Hvordan fanden skulle man dog tro, at det var der? Wow.
Det er lidt sindssygt. I spent 6 years enslaved in hell. But I watched the Northmen. Learned their ways. I know you did. You listened? When everyone else laughed. My people paid a heavy price. Carry my stories with you. And together we will make the Northmen feel our fury. Så det er måske ikke engang fordi, at hende her, der er viking, hun er måske en skotte eller en engel eller noget andet, der kommer til Skandinavien eller noget andet. Hvorfor er vi det? You can stand on the edge. Hvorfor en stemme er jeg? Det vil jeg gerne vide. But you know that death is near, waiting for you to make that little slip. Stop. You can't just wish things away. It is ruled by the giantess Hela, daughter of Loki. The gods feared her bloodline, bad on her mother's side, and yet much worse on her father's. So, as a child, the Allfather cast her down into Helheim and gave her power over those who die of sickness, age, hardship, and self-slaughter. Okay. In all of the 9 worlds, only Hela can resurrect the dead. Okay. Ja, jeg kender godt Hela. Eller, hvordan man udtaler det på dansk, jeg kan ikke huske, men jeg ved godt, hvem hun er. Det er en, der, som han sagde, der styrer Hell, så... Det er egentlig meget fedt, de fortæller om selve nordisk mytologi, mens man spiller, det kan jeg altså rigtig godt lide. Whatever horrors lie behind that door. Pussy to the limit. She must find him. Altså jeg vil sige, at det er et svært spil at lave sjov omkring på sin vis, fordi det er så seriøst og sådan meget psykologisk. Someone's here. Han er, ja, psykologisk, psykisk. Det er ret fucked. Oh shit, er det den første boss fight eller andet? Are we going to fuck someone up? Eller hvad? Måske ikke. Stemmerne. I'll give you what you want. I won't resist anymore. Hvem? Hvad er du? Hvad fanden sker der? Holy fuck. Hvad fanden sker der? Vent, er hendes dragt ikke også anderledes nu? Eller er det bare mig? Oh shit, der er en! Who are you, my friend? Oh, hi Janos! Og oh, ja! Kan hun bare smaske folk op for sindssygt? Jeg er ikke helt sikker på... Wow! Er jeg så god? Hvad fanden er det for et svær, jeg har? Wow! Fucking lægter! Jeg slasher. Jeg kan ikke engang snakke. Så kom homie. Så kom! Wow! Wow!
Okay, det var måske meningen, at jeg skulle blive smasket. Eller hvad? Jeg er ikke helt sikker. Hvad fanden er det, der fucking foregår? Hvad fanden sker der? Døde vi? Eller dør hun? Eller er det meningen, hun bliver fuldstændig fucked up nu? Okay, det er en anden. Hvad? What? Of what's to come. Okay. Er det fordi den der ting er efter hende, eller hvad? It does not reason. It is rot. And now it has taken hold. It will spread towards her head, the seat of the soul, until there is nothing left of her. What the fuck? Var det ikke bare ved at blive sindssyg? Er det ikke bare det? All of her suffering will have been for nothing. It's just a matter of time. Bare kravle over den. The dark root will grow. In the root reaches someone's head. Her quest is over. What? Så det var måske ikke engang meningen. Okay, så det er sådan lidt ligesom Dark Souls, hvor at hvis du bare til sidst bliver alt for mørkt, så er du bare færdig, så må du bare starte forfra, eller hvad? The hardest battles are fought in the mind. That is what Dillian taught her. With every defeat, the dark rot will grow and soon it will take her soul. But for now, at least, she still has control of her mind. And she will fulfill her vow. Whatever the cost. Okay. Okay. What? Jeg synes det der ildmanden, det lyder meget spændende. She has to fight two gods first. Two gods, two gates. Which will she choose first? One of them will kill her, I know it. She's going to die. Sort, the fire giant has answered. Choose a gate, sir. He comes from a land older than mankind. And the Northmen call upon his flaming sword to raise their enemies to the ground. Men så vi er altså ikke vikinger, vi er englænder eller en skotte eller et eller andet. En ier måske eller noget andet. Okay. Mærkeligt. The wretched old fool on her way back from the wilds. An outcast. Was badly burnt all over. Det ser ellers pissehyggeligt ud. Sådan rigtig flot. De der fucking stemmer, de knipper med dig. De er ikke engang homies. De er fuldstændig fucket op. Hvad er ideen her? Ham er han... He
Kom her. Hvor kan hun bare give nogle tæsk, hun kan, når hun flyver rundt, mand? Jeg vil ikke blive sort. Jeg kan godt lide mig selv hvid. Gå væk. Og hvem er det her? Hui. Hvordan er det, man parerer? Wow. I'm moving in for the kill, guys. Hui. Skide godt. Okay. Er det ham, der... Er det ham, der siger det? Eller er det en anden? Så det er bare yd. Yd. Som ikke er et y, men det ved jeg godt. Jeg læste runer på et tidspunkt. Det er godt nok et godt stykke tid siden, så jeg kan ikke huske, hvad fanden det er. Jeg har taget nogle pigge og et eller andet andet åndsmænd, ikke? Der. Er det ikke det der? Jo, der. Ja, jeg tænkte nok, det var det der. Ja. Super. Fik ikke fat i det. What? Men hvordan er hun kommet her i? Altså, jeg tænker, det her, det må jo være... Det er jo sådan en efterverden, eller sådan et eller andet. Altså, der må der være noget. Må jeg komme forbi? Må jeg komme ind? Hallo? Ja, tak. Så jeg skal simpelthen kæmpe mod en fucking ildgud. Og så mod en illusionsgud bagefter. Fedt. Hvem er det her? Er det bare sådan en eller anden, er det bare en eller anden faggot-dæmon, der følger efter, ligesom sådan din, den person, som er der for at genere og bare fuck med dig? Ligesom hvis du er skizofren, så har du en eller anden homie, der jager, der fucker rundt med dig. Det her, det er bare din følges skizofreni-homie. Og det er jo ikke en gud, det her. Det her, det må bare være en eller anden fucking mørk trold. Okay, op. Ikke den her vej. Wow, hun er sindssyg. Ej, hvor hun kan hende her. Jeg skulle ud af, at jeg ikke kæmpe mod hende. Jeg afslutter det, fordi jeg er fucking god, man. When you see a fire gate of Surt, know that only a sacrifice will stoke the fires of Muspel and let the dead walk through. Find the fire, Senua, to follow the path to Surt. Okay, så det må være... Er det ilden, der er her? Oh, det er ilden, der er her. Ja. Åh.
Hvad er det, jeg skal? Okay. What? Nå, nu er vi måske ind i verden eller noget. Shit. Det kunne godt lide Jack Sparrow lidt på nogen måde. Jeg ved, om det overhovedet er en karakter, eller om det faktisk bare er en sådan rigtig person, de har fået til at lave noget skuespil, og så puttet ham ind, fordi det ser ret sådan, ret meget sådan ud, synes jeg. Altså indtil videre kan jeg rigtig godt lide det. Another way. Find your own path. There's always another way. There's always a way. Find your own way. You just have to find it. Soot is waiting for you. It was never going to be that easy. He's waiting. Soot is waiting for you. Okay, again. Der er noget her, noget måske jeg kan det. Altså indtil videre kan jeg rigtig godt lide det, og jeg synes det er meget interessant også den der idé med de her hoveder, de sådan snakker til. Jeg håber også I kan lide det. For jeg kan virkelig godt lide det her. Så må jeg jo gøre det. Jeg må finde den hooligan. Den fucking pyroman hooligan. Det må være derovre. Nu er herovre, tror jeg. Er det olie, det der? Hvordan? What the fuck? Jeg forstår stadig ikke, altså, jeg forstår virkelig ikke, hvordan fanden hun er kommet her ned i den her verden. Hvordan er det en ting? The Northmen made fire sacrifices, burning slaves like me to reveal the path to Surt. I searched for meaning in their suffering, in their eyes, but they just screamed like helpless pigs. Okay, så der fandt mig en igen. Jeg skulle da tro, hun var sådan ved at være frisk og klar på det. Do not fucking touch the fire, man. It will eat you the fuck up, man. Nej, jeg dør ikke. Bare rolig. Jeg løber også. I'm running, man. I'm running as fast as I can, man. Where the fuck am I supposed to go, man? Ikke den vej. Hvem er det? Er der noget der efter mig? Jeg kan ikke rigtig finde ud af det. Oh shit. Undskyld. Jeg kom til at fuck det op. Løb nu. Oh shit. Nej! Jeg kunne ikke finde vejen. Wow. Det er det fucking nøjeren jo. Jo, jeg skal nok nå det. Jeg når det, of course. Wow. Al den intenshed, og jeg kan slet ikke følge med. Måske virker det ikke, som om jeg er så intens anlagt, men jeg er. I asked the gods for mercy, all of them, even theirs. None answered. In the end, I set myself free. Defy the gods, Senua!
Find your own path, like I find mine. My gods abandoned me. I am alone. Okay. Trist. Hvad er det for nogle guder, hun snakker om nu? What is this? Am I supposed to go here? Der er i hvert fald en runesten her. The Northmen tell this story. Before the Earth was created, there was a world called Muspel. Because it was in the south, it was bright and hot, flaming, burning. Sparks that flew out from Muspel became the stars. Other sparks melted ice and frozen. There was giant emir. The Northmen of Hell worshipped the Devourers, insatiable gods of darkness. I come from Erin, Senua, where I once followed my own gods, the Tuatha De Danann. Why did you abandon your gods? Senua, I was a man of knowledge, not a warrior. To survive, I did things. Bad things. Like you, Senua. The man I once was has died. And when that happens, even gods you worship can die with you. Er det ikke en ting? Der er sgu da lige der, det der, den der fucking rune der. What the fuck? Ja, der. Men what the fuck, jeg havde godt set dem, hvor det er, så han, det må være inde ved huset eller et eller andet. Så jeg husker, så vidt jeg husker, så er det et K i virkeligheden. Eller ikke i virkeligheden, men i dagens Danmark skulle det repræsentere et K, det der lige nat er. Men er der nogen i himlen? What? Hvordan? Nå, jeg skulle til at sige, hvordan fanden kunne det ligne? Der var overhovedet ingenting, men det var der så alligevel åbenbart. Det kunne jeg bare overhovedet ikke se. Hvad sker der nu? Oh shit, er det ham der? Gugimon igen. Er det ham der, der skal have tæsk? Er han kommet for at få bank? Hvad? Er han kommet for at få nogle klø? Vil mongoller skal han dø? Nej, det er nok bare fordi porten kan åbne sådan eller andet. Men hvis han kommer for en tæsk. Jeg burde egentlig give ham mit navn. Sebastian. Fordi det lyder lidt vist. På en måde, synes jeg. Jeg er ikke helt sikker. Wow. Okay, så jeg skal lige huske. Det burde ikke være så svært, fordi den er lige derovre, den der. Udover, jeg selvfølgelig skulle skyde genvej igennem alverdens fucking ting. No. Skal jeg virkelig pløje igennem det der? Nej, det skal jeg ikke. Jeg skal virkelig op og rundt, når du sindssygt, mand. Nej, det overlever jeg da aldrig, det her. Kom nu. Kom. Jeg vil bare holde vejret. Nej. Åh, jeg troede lige. Jeg tror, jeg er færdig lige om lidt, folkens. Jeg er så done lige om lidt. Stop med det der. Så tæt på. Du kan sgu da ikke kæmpe i det her fucking vejr, for fuck's sake. Skrid! Nej, han er... Det er noget fucking... Oh shit! Når han har sin homie bruger lort med sig, så er det sgu da klart. Ikke færd... No! Scheissen! This is not good.
No shit. My goodness. Hvorfor har han også en fucking homie med sig? Hvorfor fanden? Han står bare midt ud af det. Han er bare midt ud af det hele. Wow, wow. Hvad er det her for noget gøjl? Hvorfor er der så mange af de der? Jeg elsker det der angreb. Det synes bare for sindssygt. Nej, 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 nej. No. Nej, stop nu. Fuck af med dig. Ja, tak. Fucking. Jeg var lige bange for, fordi jeg sad fast. Jeg kunne ikke rykke mig tilbage, så jeg var så bange for at fucking lægge mig ned. Oh my god, man. Men jeg bliver desværre nødt til at stoppe den her allesammen. Hvis I kunne lide det her og gerne vil se mere af det, så like, subscribe, del og kommenter. Fortæl mig, hvad I synes om det. Jeg kunne vildt godt lide det allesammen. Jeg kunne virkelig godt lide det. Jeg kunne godt forestille mig, at der kommer meget mere af det her. Så om ikke andet, vi ses, når skal man være med i på. Så jo! Bananer. Hallo, har du lyst til at høre om vildgækkene? Den nye transportmiddel. Now it's time. I stedet for luft. We're talking about gaming time with... That's right. Med vinddækkene flyver den her herne som en... I repeat. Og brænder og skrøv med hjælp. Jamen, jeg er jo slet ikke sort. Jeg har fundet den en hammer. Den her kunne mærke. Den er jo fin. Og den der, den går helt amok. Og smadrer bare formen rundt omkring, kom så. Gå lidt mere amok. Knald til formen.